Kjærgaard. Du kan bare kalde på hende i vinduet, skat. Nej, det vil du se med en ny bikini. Marka. Så kom, jeg synes, at den er rigtig, rigtig flot. Det eneste, jeg er lidt bange for, det er, hvis ikke jeg kan have min store bryster i bikinien. Der er altså et problem med BH'en, synes jeg, eller? Det kan jeg også ikke have plads. Jeg synes, den er så sød. Jeg synes faktisk, den er rigtig sød. Ej, hvor er den sød. Til kun 249, det synes jeg altså ikke engang er dyrt. Ej, den er vildt sød. Ej, jeg tror, jeg kan passe den. Gud. Nadia, hver gang jeg køber badetøj, det kan jo ikke være rigtigt, at den kun skal dække brystvorten. Ser det ikke lidt smart ud? Jeg må prøve den, men jeg laver altså ikke en video, hvor jeg prøver den. Altså, I kun jer, der må se mig i den, ikke? Men jeg ved ikke, hvad tror du? Altså, det er ikke for allerede at sige noget nu, når du lige har købt den, men du har jo noget af nogle balloner. Nå, ja, jeg håber altså, jeg kan passe den. Jeg er så træt af at købe badetøj, ikke kan med bryst hjemme. Altså, ja, altså en ekstra large. Jeg tror, jeg lige jeg kan passe den, hvis det er. Ej, hvor er du sjov, Nadia. Min datter, hun er så funny, honey. Har du maser mig, Nadia? Fordi jeg ved. Ej, lad være. Nå, Nadia, se. Er det ikke sød, så fik jeg den her med. En lille chokolade. Jeg tror, det er bolsje. Mm. Så, man synes du altså ikke, den er meget sød? Jeg prøver den lige om lidt. Men så laver jeg ikke. Jeg viser altså desværre ikke lige på videoen, jeg har den på. Men jeg viser Nadia det. Prøv så dog ikke det. Nej, det gider jeg altså ikke. Har jeg fået farve? Må jeg se? Nu har jeg ligget ude på Kiwi længe. Ja, du har godt nok blivet lidt rød på halsen. Jeg har altså holdt lidt øje med dig, nu du faldt i søvn. Jeg har fået lidt. Ej, du har da for meget farve, Nadia. Ej, var det da min søster døde, du lavede den tatovering? Ja. Det er din moster, der døde, og det er min storste, the most beautiful angel. Ja. Den mest smukke engel. Åh, så du laver sådan en hjerte med englevinger. Mm. Du laver også en tatovering, da din far døde, ikke? Jo. Må se den. Hvad står der? You left me beautiful memories. Your love is still my guide. And though we can see you, you always by my side. Åh, hvad betyder det på dansk, hvis nogen er kængsk? Det betyder, to sekunder. Det betyder, du efterlod smukke minder. Din kærlighed er stadig min guide. Og selvom vi ikke kan se dig, er du altid ved min side. Nå, hvor er det smukt, Nadia. Skal du ikke have en tatovering med din mor? Snavn på? Ej. Mor. Ej, jeg er jo ikke så vild med tatoveringer, Nadia. Jeg synes, det, jeg har mig og Thomas har ingen tatoveringer. Men selvfølgelig respekterer jeg mine voksne børn, hvis de vil have tatoveringer. Men mig og Thomas kunne ikke finde på at få tatoveringer. Men jeg synes, det er meget sødt, dem der mindes nogen, der får lavet sådan en lille ting, hvor de mindes nogen, de har mistet. Det synes jeg faktisk er meget rørende. Men nej, jeg skal ikke have nogen tatoveringer. Jeg ved ikke, hvorfor jeg... Jeg er bange for, at man fortryder en dag, hvis man er for lave dem, eller... Jeg er også bange for, at det går ondt. Nej, ja. Og det er dyrt, ikke? Ja. Ja. Nå, vi skal have noget... Det er kaffetid. Vi skal have kage, kaffe og is. Men jeg har altså lovet nu, at Malle, hun må dele ud. Okay. Så hvis du går ud med 3 is. Yes. Og fryseren virker igen, det er så dejligt. Hvad for nogen? Du vælger. Hvad med de twister, de er altså gode? 3 til pjerne, fordi så kan vi gøre klar med alt muligt andet lækkert. Så kan de lige gynge det ud med dem. Ja. Så er det vist tid til, at Brian får en pause. Igen. For ligesom at hjælpe Brian lidt, så der frokost, så der pause. Så skal han lige arbejde en time, så der kaffebord, så er han også godt forkælet, når han arbejder for os. Men altså, det er også for svigersøn, så vi skal også være gode ved ham. Men jeg tror altså lige, vi tager lidt guf frem her. Og en kage. Smørkagen her. Og vi tager det hele. Nej, det er Brian elsker chokolade. Vi tager næsten hele. Vi kan bare lige den der til mig til i aften. Det er min yndlings. Den skal jeg dele med Thomas i aften. Vi tager det her. Så burde der være nok slik. Jeg har også papirerne på slikken ovenpå. Og så laver vi noget kaffe. Ej, hvad er den der? Så jeg er en meget sød arbejdsgiver jo. Bare spørg min svigersøn. Det var jeg lige skulle se, hvor langt han er nået. Ser egentlig lige, hvordan det går med forhaven, han er i gang med. Hej, hvor går det? Jeg kommer ud og kigge. Ja?
Du arbejder da ikke, Thomas. Wow, hvor bliver det flot. Har du virkelig gjort alt det? Hold da op. Ved du, jeg skulle næsten have taget før- og efterbillede, så man kunne se, hvor meget ukrudt der var. Kan du gøre i forhånden? Ej, Brian, det må jeg altså rose dig for. Det er altså flot. Det kan du høre, når du holder nogle gæster. Ja. Ja, de vil nok se, hvor fint det bliver. Det er også utroligt så hurtigt. Det er bare lige pludselig at komme frem. Ikke? Ja, men det er den eneste måde at holde ukrudt væk, det er simpelthen at lægge sådan en fildur og sådan en masse småsten ovenpå. Ja, jeg kan 100% ikke bruge det, ikke om du har lagt det. Ej, hvor godt. Hvor kan alle lægge? Hvad er det, ja? Du skal ikke understrenge dig, mens din mand arbejder. Nå, om 5 minutter er der kaffe. Nu går vi lige et kaffebord klar. Hej, hej, Nadia. Skal du have hjælp? Hej. Vi lukker. Bye, bye. Nej, det skulle simpelthen have købt. Smørkage. Dem der. Og den der. Ej, hvor er det lækkert. Skal vi ikke have nogle Riviera Mason-skål? Jo, hvor er de? Inde i stuen. Hvorhenne? I mit hvide vitrine der. Nej, den der op, kan vi ikke bruge den? Hallo? Ja, det er du træt. Du har lige taget en lur. Og hvor børnene skal lige gå ud og holde øje med dem ude ved vandet. Ja, ude ved poolen. Ja, de sidder på kamp, og de må spise is. Men jeg kan tage kagen med ud. Der skal vi bare have en smørkniv. Vi har jo knivet ude. Ja, du deler bare lidt op, og så tager du bare nogle ekstra skåle. Går jeg ud med kagen. Jeg kan ikke så godt lide, hvis de leger alene derude. Når vi har den store pool og påfuglen, jeg vil gerne have, at man holder øje med dem. Sæt altså lige kagen her. Så. Nå, Louis. Du er så cute. Nå. Jeg tror altså, han drømmer. Han siger nogle lyde. Nå. Han er for cute. Og I kan altså ikke hoppe med is, vel? I skal lige spise isen først. Kan vi ikke aftale det? Spis lige jeres is først, Amalie. Amalie, ja, mig og Sofia, vi har fået vand, og Amalie har fået juvin. Hvad siger hun, Amalie? Hun siger, at Sofia har fået vand, og det betyder rød, og jeg har fået grøn, og det betyder grøn. Åh, smager de godt? Ej, den ser så god ud. Må jeg se din is, Sofia? Det er det samme. Ej, hvor er det hyggeligt. Kan jeg lige sige hej, hej? Kom lige først.